bum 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 bum. Vi har ikke, vi er ikke færdige med at bruge det endnu. Hvis der er noget spæbe, så vil vi gerne have. Har I smidt det ud? Ej, har I smidt det ud? Jeg husker vist, at der ikke står fast langt nede i nummer 2. Nu skal du få det ind. Ej, bittert. Det ligner sådan en blomkål dernede. Og jeg tror ikke rigtigt, det smelter særlig hurtigt. Jeg kan du ikke lige finde noget mere vand? Nej, fordi den smelter lige så stille dernede. Men det kunne være nice, hvis du fandt noget, der kunne få det til at smelte lidt hurtigere bare. Ja, ja, men du skal lige finde noget af det første, hvad jeg gider til. Hvorfor er det smager? Ja, hvor skal jeg prøve? Ja, bare så. Hvad fanden? Det er fordi, det er fedt. Juni.